må man sige godt. Så skal man altså holde ørerne stille. Det er godt, det er det. Ja. Nogle gange så bliver det lidt på afveje. Det kan du ikke gøre for, jo. Kan man ikke gøre noget med. Så det går ret. Jeg kører bare ret som om at skifte. Ja, det var det. Når jeg skifter, så gik der ikke noget. Det gør det slet ikke. Det gør det. Det er lang tid. Det gør ikke noget. Det er ikke første gang, der er nogen, der har skiftet spor under mit tog. Det var det. Jeg spørger nogle af jer. Ja, jeg kan godt sige det. Jeg mener mig ud igen. Får lige en gennemkørsel? Hvad siger du? Får lige en gennemkørsel. Jeg spørger på formand. Får jeg en gennemkørsel? Ja. Ja, okay. Formand. Det er mig, der bestemmer. Nej, jeg er en entusiast. Ja. Jeg er så heldig at komme ind på inderbanen, hvis du svarer ja eller nej. Ja, det må da godt. Tak. Jeg skal nok komme ind i år. Ja. Nej, Revs er længe om det. Okay. Det er fordi, at når man selv gør det realistisk. Ja. Jeg har ikke det, der du bare siger. Jeg så ikke det. Det skal man bare vide. Det er ikke rigtig noget. Det er store arbejder på det hele, der har sagt, at det er forskelligt. Nå, gør det ud alligevel, Christian? Gør du en tur rundt? Ja. Fint. Ja, okay. Du har i hvert fald skiftet til dig, kan jeg sige. Ja. Det var fordi, du stoppede jo. Ja, det gør jeg altid. Det er jo en station. En stor station. Formand, I giver besked, når I vil køre med jeres E94, fordi så kører jeg ind på Terrænebanen. Ja, det aftaler vi. Ja, fordi han er begyndt at håbe på bussen. Lidt mere fart på, Peter.
Den er kørt 4'eren stå i dag. Men nu er den lige ved at skubbe 23'eren ud. Det skal bruges til fornuftigt, det er godt. Hvad hedder det? V200 havde også... Den kunne jo gøre med styrvogn, det kunne 21 ikke. Nej, det er det, ja. Så det er faktisk rigtigt. Mærkningssæt i H0 er ikke rigtigt. Nej, det er jo så lige det. V200 er jo... Ja, det er flot måske. Hvor meget skal det være for det? Jeg er glad for den, Ove. Ja, det er godt. Vi ses. Ja, vi ses, Ove. Men er det en, der er ude at skubbe? Ja. Sådan, så er du ude der. Tak skal du have. Der er ikke nogen, der kører rundt nu. Det er arbejdende værksted. Simpelthen. Og Opel er flere holdet, eller hvad? Ja, indtil du kommer ud. Ja. En lille mand, der sidder derinde. Hvad? Åh ja. Hold.